Vent, Benny. Skal lige... Det er ikke... Jeg er ikke klar. Hvad er det på at høre? Vi er i gang. Men vi kan bare lige korte det ud, det der i starten. Kan man ikke sætte fullscreen på? Okay, er du klar? Jeg skal lige stå med. Hvad så alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal vi prøve at slå Lasse Vestergaards video. I slow? Ja. Ja, og den er 230! Og så... Og det sparker mig til det. Jeg kommer, nej! Men hvordan stopper jeg? Ja! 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 Hey! Lad os lave sydgej. Ude af control. 3 men, 1 fuck. Lad os lige se en gang. Så kan vi se mig onanere herude. Ja, prøv at vise det der. Fuck af det. Hvad i alverden foregår der? Jeg tror mit kamera løber. Mine bukser falder. Mine bukser falder. Prøv at se her. Hvor er jeg i gang med? Nej, han er ikke i gang med Lasse Vestergaards video. Puh, jeg kan ikke. Så, og vi skal bare hygge os og have det godt i dag. Og blive voldtaget af Kian. Og så... Og her tøjet, jeg starter altid dagen ud med, ser det fint ud, Og det jeg gør, chat. Jeg kigger mig selv i spejlet. Du er en skøn dreng, Bastian. Putter noget vand i håret. Tørrer det med håndklæde. Venter lige nogle minutter. Og så putter pulver. Og så sætter det, du ved. Ja. Og så sidder det jo som det skal. Og så wisser jeg alle de mænd, jeg vil op. Så lad os putte min kombo igen i mikroen. Så der sker noget spændende i det mindste. Ej. Den kan ikke være derinde, desværre, chat. Lad os prøve at putte en bananskrald derinde i stedet for. Nej, du skal ikke putte en bananskrald Vi putter den her ind i mikroen. Ej, det gør vi ikke. Det er synd for mikroen, det der. Ja. Det er lommis mikroen. Og så, når jeg har også min bække, jeg kan spise her foran jer. Ja, foran Sola. Jeg optager ligesom. Og husk mit navn er Valdemar. Og hvis I gerne vil se mere sådan noget content, så husk at like og subscribe. Jeg har en god vinkel. Hvad? Hvad er det, Kian? Jeg har en god vinkel. Jeg siger det nu. Ja, kom, så står vi her. Så det her, det er vores kamera, så står vi her. Nej, det her bedre. Nej. Okay, fint. Og så skal vi bare hygge os så meget i dag. Alle sammen. Husk at subscribe og like og kommentere mere af det her content. For eksempel spil banan med Comkine eller sådan noget, kan I kommentere. Ja, og så spille banane med Comkine. Og jeg ved, I sidder på toilettet, når I ser den her video. Og jeg håber, I er stik færdige. Men vi hygger os alt for meget herinde. Ja. Er den færdig? Nej, stop bare. Men jeg spørger bare. Det går sygt. Og vi hygger os Hej, så meget. hopes for living. Og jeg kommer nu mindre for dyr nu, så ja, men vi kører videre. Lidt nederen. Jeg troede, jeg var færdig. Men ja, vi har stadig et minut tilbage alle sammen. Ja. Indtil der er par 17 eller sådan noget. Så. Og part 17? Altså, er det en vlog eller hvad? Ja. Er det din 17. vlog? Nej, det slukker den bare. Og husk at like og subscribe igen, like og subscribe. Og jeg sætter et link ind, hvor I kan få en gratis V-box, hvis I er det. Så skal bare klikke ind og signe jer. Steam gift card. Ja, og skriv jer til mors telefonnummer og hårdt ind. Og kort info, ja. Så får I gratis V-box. Gratis! Altså, hvem vil ikke have gratis V-box? Eller Roblox. Jeg vil gerne have gratis Roblox. Tænk på alle de pets, I kan få i Adopt Me. Altså. Og Pet Simulator. Ikke lytte til hende af det om. Hun prøver at spolere vores vlog her. Men vi hygger os. Hun spilder vores tid. Og der kommer snart en dag ind, så vi bliver nødt til at stoppe.
Nej, Men vi kommer tilbage senere. om 5 sekunder stopper den, så siger Vi stopper. Hej, hej. Jeg elsker jer. Kommer jeg.